Velkommen til AF Fiskeris YouTube-kanal. I aften skal vi spinde en spayflue. Det er en Simply Spay, hedder den. Og det er et mikrotube-rør, jeg her har monteret med en guld drop rate. Så til den flue, der har jeg indkøbt mig de her rigtig, rigtig fede fjer ude fra Korsholm af. Det er Pheasant Rum Patch. Og den her farve, som I kan se her, det er den, som hedder fluorescerende yellow. Der er rigtig mange fjer, og I kan se det her på kameraet. Og kvaliteten af de her fjer, det er bare noget af det ypperste. Korsholm har som sagt dem, og de koster 120 kroner for sådan en nak her. Rigtig fedt produkt, som jeg endnu en gang kan varmt anbefale. Men lad os komme i gang med fluevindingen af aftens flue. Og jeg starter med det første hakkel, som er den her fluorescerende yellow. Og som jeg også nævnte i Thunder and Lightning Spay, er det vigtigt, at man lige sådan holder øje med at få sin tørn bagover hver gang, man tørner her. Så får man det bedste ud af det. Nogle gange kan de der fjer godt drønne en lille smule, når man lige tørner dem der ved afslutningen af det. Sådan. Og for ordens skyld lægger jeg lige tilbage. Sådan. Og der kan jeg se, der er lige en. Nogle af de små fjer, der lige stikker. Sådan. Så skal der lige lægges lidt fylde på fluen, og der bruger jeg bare sådan en almindelig hen soft her. Og på samme måde der, når man tørner, så lægger man lige fjerne bagover. Jeg bruger altid fjer, der har en meget, meget tynd fjerstamme, fordi det for mig der er det vigtigt, at det ikke bliver sådan noget voldsomt. Man kan godt ved nogen nakker finde, hvor det ikke er, hvor fjerstammerne på fjerne er bare er nogle rigtig tykke nogen. Dem springer jeg altså let og elegant henover. Jeg vil binde med fjer, som har en tynd fjerstamme. Så er der lidt volumen på fluen her. Og inden jeg binder det sidste hakkel på, så skal jeg lige have lidt Mitch Flash i Crystal ind. Og der er det en nem måde at gøre på, egentlig bare man går bag om tråden derop, som I kan se her på kameraet, lægger den op og får lige lagt det sådan. Og jeg bruger to strå af det her. Sådan der. Og så får den lige to tørn igen. Og så kan man ellers selv, alt efter smag og behag, hvordan man vil have det, lige få klippet sine små
Mitch Crystal Flash, ja. Og det er nogle rigtig, rigtig tynde fiber, de der Mitch der. Jeg bruger det faktisk altid kun dem. En gang brugte jeg meget Crystal Flash, men da jeg så, hvor småt og elegant de der Mitch de var, jamen, så har jeg simpelthen droppet at bruge dem og bruger kun nu Mitch til min laksefluer. Til kysten kan man bruger jeg stadigvæk også flashen. Så man tørner lige den her, og det er en ringneck rum haggle, som er blevet indfarvet i sådan en meget speciel blå farve. Som alternativ kan du bruge en mørk hindfjer, eller hvis du kan få fat i nogle blålige ringneck. Og så er vi faktisk ved at være her. Sådan. Og så skal vi lige have de stribene her lige til at lægge sig, som jeg gerne vil have. Sådan. Så mangler den her flue faktisk bare lige at få sådan en Sonic Disc 7 mm på. Vi skår til og brændt, og så er den faktisk klar til at komme ud og fiske. For lige at den får det rette, så skal den også lige have lidt 10 sekunders lim. Og til det skal vi bare lige have en lille smule på, ja. Og jeg har jo som sagt den her fantastiske dubbingnål, hvor I kan se det der knæk, som jeg jo har omtalt i min anmeldelse af det her produkt her. Og det er så fedt, fordi det gør det simpelthen så nemt at lægge sin saddle grab på. Sådan. Og når det der, det så er klart, jamen så kommer fluen til at se sådan her ud. En rigtig giftig spayflue. Det var aftens fluebinding. Jeg håber, at I har nydt denne bindevideo. Ha' det godt. Tak for i dag. Hej.